Farvel! Farvel! Nej. Er du ikke sød at lade være med at holde din hund? Går du ikke lige væk og henter pakken? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Du ved, i sol og godt vejr, der skal posten ikke ud. Nå, har du det ellers elendigt? Nej tak, det har jeg faktisk ikke. Nå, hvorfor det? Du ved, jeg er bare helt tosset med at være post. Jeg er helt vild med regnvejr og trapper. Jamen, det var da dejligt! Hvordan har din forfærdelige kone det? Nej tak, hun er faktisk rigtig syg. Jamen, det var da også dejligt! Nej. Nå, men jeg bliver nok også nødt til at blive. Jamen, det var rigtig træls at snakke med dig. Goddag. Goddag. Mor! Nej. Må jeg ikke godt overtage opvasken? Jeg gider bare ikke lege med Anders. Nej, du skal lege med Anders. Så kan du tage opvasken, når du er færdig med det. Opvasken, den tager sig selv. Så vil jeg lave lektier. Nej, det er sengetid. Gå ud og leg. Og glem nu hjelmen. Og kør usikkert. Skat, står du nu igen og vasker ned? Nej. Jeg er så træt af, at det altid er dig, der tager initiativ til alt det huslige. Den diskussion har vi aldrig haft. Jeg synes, vi to skal rejse os op og tage en lang snak om vores forhold. Yes! Nu igen! Nej! Og ved du hvad? Det er skide irriterende, at din mor aldrig kommer og besøger os. Slet ingen interesse for familien. His dig nu op, skat. Altså, det er også bare fordi, du tager alting så skide let. Jamen, det er også bare fordi, du intet betyder for mig. Jeg hader dig. Jamen, skat. Jeg hader da også dig. Skat. Skat. Der er noget, jeg aldrig nogensinde har haft lyst til at spørge dig om. Men nu var det lørdag. Skulle vi så ikke, du ved... Jamen, det er jo lørdag. Ja, kom nu. Der har jeg altså hovedpine.